I den her video, der kigger vi på forskellen på at være i et stort kommercielt studie, og så på at have et mindre setup. Jeg har fundet en video fra 2017 fra mit gamle studie. Jeg var i gang med at indspille en plade for en, der hed Jason Svenstorp. Det var fire gutter, trommer, bas, guitar, guitar, og så Jason, der sang. Hans sange var super gode, men vi opdagede undervejs, at produktionen ikke var tænkt ind fra starten, fordi Jason er en formidabel sangskriver, men han er sjovt nok ikke... Hvad hedder sådan noget? Han var ikke dengang producer, noget vi arbejdede sammen siden. Det hele har taget en elektronisk drejning. Og der kan man høre, der er han helt klart mere hjemme. Grunden til, at jeg siger det, det er fordi, det der skete undervejs, mens vi brugte alle SSL-pulte, alle preamps, bla, det ene og det andet, det var, at vi fandt ud af, at selve sangskrivning og produktion ikke gjorde sådan her. Nej, det gjorde mere sådan her. Det betød, at da vi var færdige med det her projekt, bare indspille alle 10-11 sange, så skar vi dem fuldstændig op. Vi linede trommerne op til grid, og så begyndte vi at putte ting på, som vi ikke regnede med, der skulle være fra starten af. Der kom synths på, der kom beats på, der kom meget ekstra kor. Og pludselig så begyndte tingene at hænge sammen. Men det, der skete, det var i virkeligheden, at vi havde taget og lavet grundspor i det store studie. Og da vi så skulle til at lave, hvad man kan sige, var bread and butter, altså kor, guitar, dubs, alt sådan noget der, at finde loops, der skulle integreres med de eksisterende live-trommer, så gjorde vi det inde i B-studiet, som var der, hvor jeg lejede mig ind i det store studie. Nu hopper vi med det samme over. Hvis man kan funk for ørenlyd for alle de der fucking maskiner, som er ved at rive huset ved siden af ned. Nå, jeg håber, du kan høre, hvad jeg siger. Vi hopper ind, og så laver vi sådan en reaction kind of video, hvor jeg sidder og forklarer lidt om, hvad fanden det er, I egentlig ser på. Det, du skal se nu, det er en video, jeg tog til et eller andet Facebook-opslag. Jeg har klippet et par stykker sammen fra det her projekt, og det handler om Jason Svenstorp og hans plade, som jeg simpelthen lige nu ikke, Sign of the Times, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder, og kæft, hvor irriterende, og kæft, og vi brugte så sygt lang tid, undskyld Jason, brugte så sygt lang tid på den plade. Nå, anyways, vi starter lige med en lille film på 1 minut og 40, hvor jeg lige viser, hvordan vores gamle studie hang sammen, og det snakker vi lige lidt om, fordi det handler om, at det her egentlig blevet bedre. Jeg har en lille røverhistorie, kommer her. Hallo, glad for os. Vi har Jason Svenstorp i studiet. Og lynhurtigt, rundown, hvordan det kører. Her der står folk og spiller. Andreas, Jason og Lukas. Han har taget sin guitar med. Sådan det. Først, man lægger mærke til, det er, at vi er i et rum, hvor der er plads til mange mennesker. Ikke? Det er altså virkelig en luksus, som de færreste har. Vi har herude bagved nogle amps, der står. Eller kombo, det er lidt svært at se. Det, du ser der, det er råguld og så en meters penge hen til bagvæggen af studiet. Sådan var hele studiet lavet. Det vil sige, at hvis du kigger rundt på alle vægge, så skal du påregne en meter, måske en meter 25 dybde. Det er det, der gjorde, at det studie havde fantastisk akustik at arbejde i. Det, du ser her, det er en, ligesom en sliske, eller ikke sliske, hvad hedder sådan noget, altså et lille rum inde bagved, som vi brugte til opmagasinering. Der var trukket tie-lines til guitarkabinetter og mikrofoner. Så du kunne stille guitarkabinetter og mikrofoner derud, og så kunne det stå alarm. Igen, luksus. Jeg har sådan en bad boy der. Det hedder en UAD Oxbox, og er digitale efterligninger, impulser af kabinetter, lyder også godt. Hvis du ikke ved, hvordan man laver det der, så kan det derovre være en hjælp. Der står nogle amps og summer derude bagved, så de kan få lov til at larme, som de har lyst til. Lidt ligesom børnene på bagsiden af bilen. Dejlig SSL-puls. Dejlig output. Alt det her outboard, som jeg også vil vise i en anden, altså det er fantastisk. Du kan se, der er 11 preamps, der er 61-76, der er en original 22-54'er Neve, som Kalle og Uffe havde købt i staterne et eller andet sted. Der er 10-81'er, der er Vintech, der er kraftedme også en GML. Altså du ved, det var det hele. Der er manlig. Gear. Der er min TubeTech, der er nogle 1176'er, der er en DBX-160 SL nede på. Altså du ved, fuck man, det bliver bare ved det her. Ikke? Også godt lige noget af det patch. Et par Pultex kørte vi lige forbi, ikke originalt dog. Sid ind, noget af det ikke patch ind, fordi... Jeg er ked af, at det er så mørkt, sådan er det. Den der lyder simpelthen så... 480'er nede i bunden, også fantastisk rumklang. Fucking godt altså. Sådan er det jo. Nå, vi skal ind og kigge trommer. Det er tårn der. Det er strømforsyningen til en SSL-pult. Hver af de der kan i dag være en fucking lommerende. Nej, det passer ikke helt. Men det er virkelig, virkelig dumt. Det er computeren, der styrer VCA'erne, der styrer faderne, der styrer hele computeren i SSL-pulten. Åh her. Strømforsyning til en SSL. Du
er ked af, at det er så mørkt, men altså. 4.000 kip. Godt. Klaver i baggrunden. Trægulve. Meget, meget højt til loftet. Det her der var vores trumrum. Sådan der. Helt standard setup. Trummer, det er Jakob Hatholdt. Der er... Prøv at lægge mærke til lyden på min stemme. Den er blevet sådan lidt mere rummelig, men stadigvæk ikke kold. Ja, det er ganske standard. Den der lille bullet mic, der lyder... Det kan du ikke se, men der er en lille bitte bullet mic, sådan en mundharmonika-mikrofon, som jeg har en tendens til altid at ligge under lilletrummer, fordi det får sådan noget rrrr-agtigt. Simpelthen fantastisk, at man kan se den, der ligger sådan en lille mikrofon til mundharpe. Der er nogle rummikrofoner gemt vægt op under loftet, og det er, at loftet måske var 4,5 meter højt og sådan noget. Altså, det gør bare helt utrolig meget, at lyd kan escape den her vej. Helt deroppe. Klaveret lyder rigtig godt. To gamle Neumann-mikrofoner. Lyder fantastisk. Lød fantastisk, når de virkede. Neumann-mikrofoner, dem skal vi bruge lidt senere på vokal. Og... Det gjorde vi så ikke, fordi den ene af dem virkede ikke ordentligt. Mål dejligere kontrabass og sådan noget. Det, du ser i baggrunden nu, det er B-studiet, hvor jeg sad. Kommer vi herind, hvad der også dubler som B-studiet. Her der har vi guitarkabinet. Og... Jeg spoler lige lidt tilbage, fordi hvis du kigger lige bagved, det er svært at se. Lige bagved guitarkabinettet, der kan du se sådan en outline af en hvid et eller andet. Det er tie-lines, og det der var så fantastisk ved det studie, det var, at der var trukket tie-lines, altså der var trukket kabler alle steder. Alle rum havde mikrofoninput kommende, og du kunne sende line-signal, eller du kunne sende højtalersignal til mange af rummene. Ampen til det her kabinet, det stod ude i rummet, ude i kontrolrummet, så der kunne man ligesom justere, samtidig med, at preampsene, der forstærkede mikrofonerne, det stod også derude. Guitarkabinet, mic'et op, en helvedes masse rod. Som jo også er en del af studieverdenen. Og et fuldt B-studiesetup, hvor man kan tracke til alle andre rum. Der er en bas, elgitar, dør, Heiko-digt. Og det er jo ligesom formen, ikke? Et stort live-rum, et stort studie, mixrum, kan man sige, produktionslokale, og så live-rum, som man kunne tilgå. Ja, så er det. Tilbage. Jamen, folkens, nyd jeres påske, mens... Bla, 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 det ene og det andet. Så kommer vi hen til en anden video. Hvor jeg lige forklarer, hvorfor det er fantastisk. Jeg fandt, det er så ikke det samme projekt. Men det her, det var at forsøge at forklare, hvorfor det er så fantastisk at tracke igennem en SSL-pult. I mit record mode, det vil sige, at alle preamps tager jeg fra SSL-pulten. Det kører ud her via den her direct-knap. Så rører det ind i Pro Tools. Det er lige nogle trommespor, jeg lige har lavet. Så returnerer den fra Pro Tools tilbage på Large Field. Okay. Så det vil altså sige, heroppe, der er preamps, kan man gøre sådan her, heroppe, der er preamps, jeg kørte den i record mode, det vil sige, at primært så kommer signalet ind i preamps, som ryger ned, og så via small faders hernede, kom så lille mus, via small faders hernede, det afgør, hvor meget jeg sender til Pro Tools. Når det så har været ind og vendt i Pro Tools, så kommer det tilbage på large faders. Heroppe der sidder EQ-sektionen, og det er den, du bruger til at farve trommekanaler, eller hvad fanden det nu er, du optager, på vej ind. Eller du kan vælge, at den kun sidder på returen. Men det, jeg lærte, det var, at jamen, hvis du startede med at lytte tilbage fra Pro Tools, og du godt kunne lide den EQ, der var, hvorfor så ikke bare lige switche, så EQ'en sad før Pro Tools? Og det er der mange smukke ting i, men hele det der med, at man kan køre en hel session fra en fucking SSL-pult, det eneste eksterne, jeg bruger, det er den her, sådan en 6176, fordi at bassen lyder rigtig godt igennem den, og fordi, at jeg ved, når jeg skal have en... Ja, den er god med dig, Claus. Akustisk guitar, den ryger i kanal 36. Og man kan sige, det der er her, der kan man se, okay, det er et dejligt stort rum, der kommer til, og man skal se, at finde det der. Og alt sammen. Trumslæren er sat op inde ved siden af. Alt sammen. Og nu skal du se, hvad det fantastiske er. Det er, jeg besluttede mig for at trykke på den der knap. Quad to Qs. Ja, Quad to Qs, det ved ikke, hvor elegant det er. Vi havde virkelig... Ja. Hvilket vil sige, at alle lytter på mit mix
Det vil sige, at det mix, jeg laver her, det ryger ind til trommeslæren. Det ryger ud af de her store nye tand. Ja, ja, det er fint. Vi havde også et system, hvor musikerne selv fik 16 kanaler ind, som jeg bestemte, hvad var. Og så kunne de selv ligesom, kanal 16, det er klik, 17, det er hi-hat, 1, det er bass og hvad fanden er. Ja, altså fuldstændig vanvittigt. De spiller jo kraftet med 2.000. Langere. En akustisk guitar, ukulele, det er til dub. Elgitar, det er også dub. Det er min Koch Studiotone, der står og føder det kabinet inde i det andet rum. Så det vil sige, at vi tager signalet fra toppen, som vi kan stå og lege med ude i kontrolrummet, hvor vi hører den lyd, der kommer fra de rent faktiske mikrofoner, der sad på kabinettet. For alle jer idioter, som er vokset op med en pot, som tænker, ej, jeg kunne bare godt tænke mig at være i et stort studie og mic det ene og det andet op. Jeg vil bare lige sige, hvilke plekt så spiller du på hvilke strenge, og hvilken strenge tykkelse sidder på hvilken guitar, hvilke pick-upper har du i din guitar, den guitar, hvilke pedaler går den igennem, hvilken kabel bruger du til de pedaler, de pedaler går over i en Ames, hvad er det for en Ames, skal det være Marshall, skal det være en Fender, den skal ind i et kabinet, hvad for en kabel bruger du til at føde det kabinet, skal det være en 12-tommer, skal det være to 12-tommer, skal det være åben, skal det være lukket, fire 12-tommer, Marshall skal det være, du ved, hvad hedder det, altså hvad fanden skal det være for en kabinet, vi skal have mikrofoner, skal der være en mikrofon, skal det være to mikrofoner, hvad for nogle preamps skal der bruge på dem, skal der være EQ på de altså mikrofoner og preamper, skal der kompressor og sådan noget, skal vi summe signalet? Hold kæft, mand. Det, jeg gerne vil vise dig, det er, det der, det er det, man populært sagt nu vil sige, det er en fucking game changer. At vi i dag har, jeg stikker min guitar ned et eller andet sted, og så kommer der lyd ud igennem et stykke software og sådan noget. Jeg siger ikke, at det der, det ikke lyder bedre, når det bliver indstillet optimalt. Jeg siger bare, at hvis du ingen idé har om, hvordan fanden du laver det der, så glem det. Ideen om, at du tror, du kan tage et stort studie, og så bare fordi, at det er sådan en rigtig guitarforstærker, der bliver mic'et op, så lyder det automatisk bedre. Nej, god fanden gør det ej. Og en saxofonist, han kommer til at sidde derovre. Don't kid yourself, motherfuckers. Til liv. Og så, det eneste problem, det er, at det her bliver så... Det bliver så... Det klæder... Godt. Så her til sidst, hopper vi lige tilbage til den første session, som jeg lavede med Jason og hele pladen der og sådan noget. For jeg vil gerne lige vise nu, hvor jeg har siddet og fortalt det der med, ja, men altså i virkeligheden, så er der ikke så stor forskel, eller bla bla, det ene og det andet. Nu skal du se, hvor sjovt man har det. Det, du ser nu, det er et eller andet præm, ikke, altså det er sådan, vi har indspillet et nummer, og så sidder jeg og lytter til det. Og så det jeg drejer på, det er en knap, der sender til fra en lille tromme til en rumklang. Prøv lige at se, man, altså... Prøv at se, hvor sjovt idioten har det. Tyk idioten har det sjovt. Jeg vil indskudde på samme tid. Den tager vi lige igen. Prøv lige en gang at se, hvor meget den æder den der kompressor der. Det er altså 3 millisekunder, så tak ser det ud til auto-release. 4-1. Mere behøver man ikke. Med mindre man behøver det. Pre-delay. Rumklang i stedet for rumklang. Fantastisk. Nu vi alligevel er her, ikke? Det du kigger på der, det er den dumme måde, som man har igennem utrolig lang tid på mange pulte, har sendt til. Det her, det kunne både bruges til at sende til medhør til musikere inde i rummet, men det har også kunne bruges til at smide signal til rumklangen, til chorus-pedaler, til chorus-effekter, til alt muligt. Hvis du kigger på hver af dem, så kan du se, at du kan vælge mellem, om det skal være pre- eller post, om det skal være small fader, fordi det du kan, der kan du kan faktisk sende signalet videre fra en small fader. Løg, klasse. Bum. Og det var faktisk det, jeg havde fundet frem til dig. Lad os lige se her en gang, kan man finde den sidste afsluttende... Nej, det kan man ikke rigtigt. Jeg kan ikke nå at grab den sidste. Okay. Så prøver vi lige at sige, okay, hvad så, Claus? Nu sidder vi her, nu har du vist den her fantastiske video, og nu sidder vi alle sammen med kriller i dilleren.
Det kan jeg godt forstå. Jeg kan specielt godt forstå, hvis du sidder derude og tænker, jeg laver rigtig musik med rigtige instrumenter og rigtige trommer, jeg kunne rigtig godt tænke mig det der. Se, det kan jeg godt forstå. Jeg vil bare lige henlede opmærksomheden på, at hvis du sidder og venter på at komme i den der slags studie, jeg ved faktisk ikke, om de andre de har kørt det videre. Hvad jeg har hørt, så findes det studie der ikke længere sådan rigtigt. Correct me if I'm wrong. Så kan du tage hos Søren i Medley, du kan tage alle mulige andre steder hen. Men jeg vil sige, forskellen på at sidde derhjemme med kvalitets outboard gear a la det, jeg har, og som, hvor man bare holder det simpelt, man har noget summering, man har noget masterbus, man kan køre det igennem, man har noget clarifonic, og man giver den rør og varme på vej ind. Det er jeg i gang med nu. Det er åbnet lige. Sådan der. Se, det her, ikke? Det er simpelthen det er et eller andet uhjælpeligt nummer. Sådan der. Hvor det hele det folder ned til det her. Prøv at lægge mærke til det. Prøv lige en gang at se her. Jeg har en trommebus, en percussion. Altså du ved, det er kraftedme smart. Og det lyder sgu ret godt, altså. Jeg er ikke rigtig mixet det her, men det er bare for at sige, hele den her ting med, at man ligesom har sådan, du ved, det er kraftedme smart, altså. Hey. Det, jeg kan fortælle dig fra en, der har arbejdet på de der store pulte, som jo altid var et snapshot. I det øjeblik, at du lukkede et projekt, så var du fucked. Jeg har lige åbnet et projekt med umiddelbart 57 spor, som egentlig relativt let kan foldes ned til en 5, 6, 7, 8 spor. Relativt overskueligt, ikke? Jeg ville så gerne, at folk derude, de fattede, at det er bedre. Det er bedre nu til dags. Folk er mere kreative, og folk får brugt mere tid på det, det egentlig handler om. Nemlig efterhånden, som plugins, VST-instrumenter og plugins er blevet altså, så meget bedre, så kan man nu lave ting, som er så meget mere interessante, end hvis du er begrænset til SSL-pulte. Jeg ved godt, at hvis du er DAD, så kan der være en idé i, at man får, hvad skal man sige, man får summeret sine ting igennem virkelig kvalitetsgear, SSL-pulte, Neve-pulte, alt sådan noget der. Men jeg vil godt lige sige, hvis du kommer til at optage en stortrum, som er lidt for ulden, og du så skal have den igennem en Neve preamp med lidt for meget gain, så bliver det, der var ret uldent, mere uldent. Hvis du så bagefter putter den igennem en lidt for varm pult med en lidt for varm EQ, så kan du godt se, hvor jeg er på vej hen, så bliver 2 plus 2, det bliver lige pludselig 5, men på den negative måde. Det, jeg vil frem til, det er, mit vilde rant er over. Tag den her video, kig på de fordele, der var i de gamle studier, og så få dem til at virke for dig. Hvis nu vi kigger på for eksempel guitarbussen her, ikke? Hvis jeg så går ind i min mixer, og så kigger på, at på en SSL-pult, så vil jeg starte helt forfra. Her der kan jeg bare lige tage, når er det den samme mikrofon, der er indspillet den samme guitar. Jeg spiller så ikke lige der, skal være på det. Jeg gør den her. Fedt, fedt, fedt. Er det der? Nej, det er bare et tomt plugin. Ved du hvad, jeg låner sgu lige det her. Bum. Super. Så er der lavet lyd på den guitar. Må ikke den anden herovre, den lyder lige sådan. Fedt, det kører. Der skulle du så i gang med hver kanal, ikke? Er der noget, der er bedre? Er der noget, der ikke bedre? Jeg ved det fandme ikke. Altså, jeg drømmer mig tilbage til at sidde i et godt rum. Det drømmer jeg mig tilbage til. Men alt det der med at skulle sørge for hardware. Nu snakker jeg ikke engang om dengang pulten den sprang i luften 2 dage, før jeg skulle aflevere noget live til TV2, som skulle sendes live ud til 500-600.000 mennesker, jeg ved det ikke. Det var ikke sjovt, kan jeg så sige. Jeg er slet ikke teknisk minded og var helt på bar bund og endte med at måtte lave det hele insebox. Tag det her for, hvad det er. Det er endnu en Sandberg rant, og det egentlig handler om, det er, at different horses for different courses. Men lad være med at lulle dig selv ind i en tro på, at grunden til, at du ikke er kendt, det er, at du ikke er i et studie af den kaliber der. For det er det simpelthen ikke. Det er fordi, du motherfucking sucks.